Vi har ingen lyd. Velkommen til Lokalrapporten på denne 27. september. Og til noget ganske andet, nemlig til dagens gæst her i studiet. Og velkommen til dig, Carsten Ullitz. Du har en plan om, at du vil oprette et privat pionerkorps, som hurtigere end brandvæsen og ambulance skal kunne være frem med et ulykkessted. Og det skal du få lov til at fortælle mig om et øjeblik. Men allerførst, Lokalrapporten var med ude på en træningsaften for nye aspiranter, og aftenen begyndte sådan her. Carsten og Tommy, I løber ud til Kalvebodbro, og I ved, hvor den er. Og I skal møde ved den første bro, altså ved det første afsats, det vil sige på østsiden af broen. Og der vil vi være ude og tage imod jer. Her er klokken, så vil det være cirka 7:30, og aspiranterne kommer ud klar til den første prøve herude ved broen ved Avedøre. Carsten Ullitz giver instruktionerne. Prøven går ud på, at man skal balancere op på rækværket hen over broen, og der er altså immervæk en 10 meter ned. Jeg har det sådan, at når jeg kigger ned, så bliver jeg sådan en anelse svimmel. Overhovedet ikke. Jeg ved, der ligger to dernede og passer på mig, så det skal nok gå. Hvad er det, der tiltrækker dig ved at blive sådan en eliteredningsmand? Ja, først og fremmest, det kan da godt være, at det lyder lidt fransk, men det er måske det at kunne redde andres menneskers liv, og så også spændingen ved det. Ja, spændingen ved det. Det her, det minder jo meget om noget af det, vi har set sådan på tv fra Jægerkorpsets optagelsesprøve. Det er ikke sådan, at du selv har en lille jægersoldat i maven, vel? Jo, det har jeg vel nok. Jeg har været på kursus oppe i Jægerkorpset, og det er også derfra, ideen den stammer. Og her var klokken så blevet cirka, så den er 20:28, da den første aspirant kommer i mål. Og det var ham, der havde sagt, at han ville være cirka 27 minutter om det, så lidt hovedregning siger, at selvom det tager lidt tid at komme op ad trappen, at han er hurtigere, end han havde regnet med. Spørgsmålet er, den aspirant, som havde regnet med, at han var 19 minutter om det, er faktisk ikke dukket op endnu. Den fejlvurdering koster en løbetur ekstra, 15 etager ned og 15 etager op igen. Imens fortæller den anden aspirant, at han til daglig er bartender. Det lyder som om, at du sådan lever i to forskellige verdener. Den ene er ikke seriøs. Den her, det er nok mere end det, jeg vil gå efter, fordi der er uddannelse, der er spænding i det. Det andet, det er bare sådan et job for at få tiden og pengene til at løbe rundt. Du trækker vejret godt og grundigt igennem her. Det var en rim. 1,55 klarer den på at høre. Hvor meget? 1,55. Selvom det så jo vældig hurtigt ud, den måde, de kom ud af en af bygninger på, men hvordan kan I være hurtigere ud end for eksempel brandvæsenet? Det handler om, der var også undervisning. Det man så gør, det er, at man selvfølgelig klæder ned ved patienten og undersøger puls og åndedræt i et. Efter en times undervisning i førstehjælp, så skal aspiranterne igen ud i natten. Dernæst flere hårde fysiske prøver og til sidst en evaluering.
Tak. Og hvis man har brug for lidt spænding, udfordring og hårde strabasser, så er Pionerkorpset måske noget.